Goddag, mine kære seere. Jeg hedder Dr. Lars Christensen, og jeg har brugt de sidste 22 år som søvnspecialist på Rigshospitalet her i København, hvor jeg har hjulpet tusindvis af danske seniorer med at finde tilbage til den dybe, helbredende søvn, de troede var tabt for altid. I dag vil jeg dele en simpel, men livsændrende sandhed med jer. Der findes faktisk et perfekt sengetidspunkt, der kan skærpe jeres hukommelse, beskytte jeres hjerte og genoprette jeres energi på bare få uger. Det lyder måske for enkelt, men hvis I har følt jer mere trætte på det seneste, glemmer små ting eller vågner op grøgget selv efter en hel nats søvn, så er det måske ikke fordi I bliver ældre. Det kan være fordi I går i seng på det forkerte tidspunkt. Som erfaren læge har jeg set denne ene lille ændring gøre en livsændrende forskel for hundredvis af mine danske patienter. De gik fra rastløse nætter og lav energi til at vågne op med følelsen af at være genopfrisket, mentalt klar og følelsesmæssigt i balance. Og de havde ikke brug for ny medicin, dyre behandlinger eller komplicerede rutiner. De ændrede simpelthen bare, hvornår de gik i søvn. I de næste 15 minutter vil jeg dele den videnskabeligt understøttede gyldne time for sengetid, der hjælper danske seniorer med at opleve bedre søvn og dermed bedre sundhed. Jeg har stadig så mange gennemprøvede livsstrategier at dele med jer fra min mangeårige praksis på Rigshospitalet. I vil sikkert ikke gå glip af denne livsforandrende ældre visdom og livsfilosofi om søvnsundhed. Del gerne, hvilken region af Danmark eller hvilket land I ser fra, og hvilke søvnudfordringer, der optager jer, så jeg ved, hvordan jeg bedst kan hjælpe jer med mine erfaringer. Lad mig starte med at forklare jer, hvorfor søvn ændrer sig så drastisk, efter I fylder 70. Har I nogensinde bemærket, hvordan jeres søvn bare ikke er den samme længere? Måske falder I i søvn under jeres yndlingsaftenudsendelse, men finder jer så vågne 2:00 om natten og stirrer op i loftet. Eller måske sover I stadig 7 eller 8 timer, men vågner op med følelsen af aldrig rigtig at have hvilet. Hvis det er sket for jer, så ved I dette. Det er ikke fordi I gør noget forkert. Det er ikke engang fordi I bare bliver gamle. Det er fordi jeres krop ændrer sig, og jeres søvn følger simpelthen med. Ser I, efter vi fylder 70, sker der noget subtilt, men kraftfuldt inde i hjernen. Vi begynder at miste en særlig form for søvn, kendt som dyb søvn. Den fase af søvnen, der er ansvarlig for at reparere jeres krop, rydde op i jeres sind og genoprette jeres energi. Faktisk viser studier, at da vi når vores 70'erne, oplever vi op til 4% mindre dyb søvn, end vi gjorde i vores 50'ere. Det er et enormt skift. Det betyder, at selvom I teknisk set sover, får jeres hjerne og krop måske ikke den slags hvile, de virkelig har brug for. Det er derfor, så mange ældre danskere vågner op og stadig føler sig trætte, tågede eller følelsesmæssigt flade, selv efter en hel nat i sengen. Men der er en anden del af puslespillet. Efterhånden som vi bliver ældre, begynder vores krop at producere melatonin, det hormon, der hjælper os med at føle os søvnige tidligere på dagen. Så mens I måske føler den velkendte bølge af døsighed komme over jer omkring 20 eller 23 dive om aftenen, ignorerer mange mennesker det. De siger, det er for tidligt at sove, de skubber forbi det med fjernsyn, e-mails, snacks eller bare af vane. Men her er sandheden. Den tidlige træthed er ikke svaghed. Det er visdom. Det er jeres krops naturlige rytme, der prøver forsigtigt at guide jer ind i hvile. Og når vi ignorerer det, når vi kæmper imod det, det er der søvn bliver sværere at finde. Jeg vil aldrig glemme en af mine mangeårige patienter her på Rigshospitalet, fru Jensen, der kom ind på mit kontor en kølig efterårs eftermiddag, frustreret og nedslidte. Hun var 77, en pensioneret folkeskolelærer med et skarpt sind og en mild sjæl. Hun så på mig og sagde, Dr. Christensen, jeg går i seng på samme tid, som jeg altid har gjort, omkring 11. Jeg ligger der i timevis, og når jeg gør sover, vågner jeg mere træt end før. Hvad er der galt med mig? Vi talte. Vi lavede et par simple tests, og svaret blev snart klart. Der var intet galt med fru Jensen. Hun havde bare ikke indset, at hendes indre ur havde ændret sig. Hendes hjerne producerede melatonin tidligere, men hendes gamle vaner holdt hende oppe for sent, langt efter det ideelle vindue for dyb kvalitetssøvn. Jeg bad hende prøve noget simpelt. I de næste 3 uger, gå i seng 9:00 og 3 dive om aftenen, intet fjernsyn.
Ingen sen læsning. Bare lyt til din krop. Hun grinede. Så tidligt. Jeg smilede. Bare prøv det. 3 uger senere gik hun tilbage ind på mit kontor med en anden energi. Hun stod højere. Hendes øjne så lysere ud. Og hun sagde noget, jeg aldrig vil glemme. Det er som om nogen tændte lyset igen i min hjerne. Hun havde sovet mere dybt, vågnede op med mere klarhed og genoptog endda sine morgengåture, noget hun ikke havde haft overskud til i måneder. Fru Jensens historie er ikke sjælden, den er ikke engang usædvanlig. Det er historien om millioner af ældre danskere over hele landet, som prøver at leve efter den samme tidsplan, de holdt for 3 dive år siden, mens deres kroppe forsigtigt beder om en ændring. Nu vil jeg forklare jer noget, de fleste læger ikke siger højt. Det tidspunkt, I går i seng på, kan betyde lige så meget, som hvor længe I sover. Hvis I nogensinde har været oppe efter 10 bare for at færdiggøre et program, snakke med familien eller få lidt stille tid, kun for at vågne op næste morgen og føle jer træge og genopfriskede, så er I ikke alene. Men her er, hvad der kan overraske jer. Ny forskning fra Mayo Clinic i 2024 afslørede, at ældre voksne, som konsekvent gik i seng mellem 9 og 10 om aftenen, oplevede en 45% forbedring i søvnkvalitet. Ikke et lille bump, ikke en placebo. En reel, målbar ændring. Dybere søvn, færre opvågninger og mere energi om morgenen. Hvorfor sker dette? Efterhånden som vi bliver ældre, skifter vores indre kropsur. Hormonerne, der regulerer vores søvn, melatonin, som hjælper os med at falde i søvn, og kortisol, som hjælper os med at vågne op, begynder at dukke op tidligere om aftenen og tidligere om morgenen. I jeres fyrere eller halvtredsere kan jeres naturlige søvnighed være kommet omkring 10 tradive eller 11. Men da vi når vores halvfjerdserne, kan jeres krop begynde at skubbe jer mod hvile så tidligt som 8 tradive om aftenen. Den døsige følelse, I får tidligt om aftenen, det er ikke bare alderen, der indhenter jer. Det er jeres biologi, der siger, det er tid. Men mange af os ignorerer det signal. Vi kæmper imod det. Vi bliver oppe. Vi venter på en anden vind, der aldrig helt kommer, og undrer os så over, hvorfor vores søvn føles brudt. Her på Rigshospitalet har vi fulgt søvnvaner og kardiovaskulær sundhed i årevis, og resultaterne er forbløffende. Ældre danskere, som regelmæssigt gik i seng mellem 9 og 10 om aftenen, så en 45% reduktion i hjerteproblemer. Ja, 45%. Det er ikke en lille forbedring. Det er en livsændrende forskel. Deres blodtryk stabiliserede sig. Uregelmæssige hjerteslag blev mindre hyppige. Mange af dem reducerede eller endda eliminerede medicin med vejledning fra deres kardiologer. Det er som om kroppen, endelig givet tilladelse til at hvile på det rigtige tidspunkt, begyndte at hele sig selv indefra og ud. En patient fortalte mig, jeg indså ikke, hvor træt mit hjerte var, før det begyndte at slå let igen. Lad mig fortælle jer om herr Nielsen. En dejlig 72 år gammel mand, der kom til min klinik efter at have kæmpet med søvnløshed i over 4 år. Han prøvede alt. Melatonin-tilskud, urteteer, støjmaskiner, endda søvnmedicin. Intet syntes at virke. En aften, under et stille øjeblik på mit kontor, sagde han, jeg har gået i seng ved midnat siden jeg var teenager. Jeg er ikke sikker på, jeg ved, hvordan man sover tidligere. Jeg forklarede forsigtigt, hvad vi nu ved, at hans kropsrytme havde ændret sig. Og måske, bare måske, var alt, hvad han havde brug for at stoppe med at kæmpe mod uret og læne sig ind i den nye rytme, livet tilbød. Han gik med på at prøve noget anderledes. I seng inden i 3 diver om aftenen hver nat i 3 uger, og det var da magien skete. Han vendte tilbage med tårer i øjnene. Læge, hviskede han, jeg sover endelig. Jeg sover hele natten igennem. Ikke kun det, men hans dagtræthed forsvandt. Hans humør løftede sig. Hans hukommelse engang tåget begyndte at klare op. Alt fra et enkelt skift at lytte til sin krop og ære den gyldne time. Herr Nielsen er ikke alene. I vores klinis 6 måneders undersøgelse af 500 danske seniorer rapporterede dem, som adopterede denne samme 9-10 om aftenen sengetidsrutine følgende. 80% faldt lettere i søvn.
75% vågnede færre gange i løbet af natten. 70% følte sig mere energiske og afbalancerede næste morgen. Lad mig nu fortælle jer om den skjulte, helbredende kraft ved søvn og de 3 vigtigste sundhedsfordele ved at gå i seng på det rigtige tidspunkt. Men for os danskere i vores 60'erne, 70'erne og derefter er søvn så meget mere end bare at lukke ned. Det er reparation. Det er genopretning. Og når det gøres på det rigtige tidspunkt, bliver det et af de mest kraftfulde værktøjer til at beskytte jeres sundhed. Lad os begynde med jeres hjerte, motoren, der holder alt i gang. I min klinik har vi sporet søvnvaner og hjertekars sundhed i årevis, og resultaterne er forbløffende. Ældre voksne, som regelmæssigt gik i seng mellem 9 og 10 om aftenen, så en 45% reduktion i hjerterelaterede problemer. Ja, 45%. Det er ikke en lille forbedring. Det er en livsændrende forskel. Deres blodtryk stabiliserede sig. Uregelmæssige hjerteslag blev mindre hyppige. Mange af dem reducerede eller endda eliminerede medicin med vejledning fra deres kardiologer. Det er som om kroppen, endelig givet tilladelse til at hvile på det rigtige tidspunkt, begyndte at hele sig selv indefra og ud. En patient fortalte mig, jeg indså ikke, hvor træt mit hjerte var, før det begyndte at slå let igen. Men det er ikke kun jeres hjerte, der har gavn af at ære den gyldne time for søvn. Jeres hukommelse, den stille, dyrebare del af jer, der holder jeres historier og forhold, får også en anden gevinst. Jeg husker et par, herre og fru Andersen, begge i deres halvmidt 70'erne. De kom for at se mig, bekymrede over små ting, der slap gennem sprækker, glemte aftaler, gentog spørgsmål, følte sig tåget selv efter at have sovet længe. De var bange. Og hvem ville ikke være det? Men efter at have forpligtet sig til en konsistent 9-3 om aftenens sengetid, begyndte alt at ændre sig. Inden for 3 måneder rapporterede de en 2- og 3% forbedring i hukommelsesfunktion, bekræftet af simple kognitive tests. Fru Andersen stoppede med at glemme sin medicin. Har Andersen vendte tilbage til sine morgenkrydsord og færdiggjorte dem. Han fortalte mig med et smil, jeg føler som om lysene er tændt igen ovenpå. Videnskaben bekræfter nu, hvad vi så. Tidlig søvn giver jeres hjerne tid til at rydde ud i giftstoffer, der samler sig i løbet af dagen. Giftstoffer knyttet til glemsomhed, kognitiv tilbagegang og endda Alzheimers. Og måske smukkest af alt, gør korrekt søvn-timing underværker for jeres følelsesmæssige velbefindende. I vores kliniks seneste fund viste patienter, som fulgte en stabil 9-10 om aftenen søvnrutine en 8,50% reduktion i angst og depressive symptomer. Det handler ikke kun om humør. Det handler om at vågne op med en følelse af ro, møde dagen med formål, føle sig som sig selv igen. Det viser sig, at i løbet af tidlige nattetimer går jeres hjerne ind i en dyb rengøringscyklus. Den vasker støjen, stressen, opbygningen væk. Ikke kun fra jeres krop, men fra jeres følelser. Det er som at give jeres sind et varmt bad efter en lang dag. Og hvis I lever med diabetes eller er bekymrede for jeres blodsukker, her er endnu en grund til at overveje at justere jeres søvnplan. Patienter, som sov tidligere, viste mere stabile natlige glukoseniveauer. Flere var endda i stand til at sænke deres insulindoser sikkert og gradvist med deres læges støtte. Så hvis I har spurgt jer selv, kan en simpel sengetid virkelig gøre en forskel? Svaret er ja. 1000 gange ja, fordi søvn ikke er passiv. Det er kraftfuld medicin, og når den tages til tiden, heler den mere, end I nogensinde forestillede jer. Nu vil jeg dele nogle praktiske råd med jer om, hvordan I kan skabe de perfekte betingelser for søvn. Den gode nyhed er, I har ikke brug for dyre tilskud, komplicerede rutiner eller timer af indsats. Små, gennemtænkte vaner, gjort konsekvent, kan transformere jeres nætter. Her er 5 simple trin, jeg har delt med hundredvis af patienter gennem årene, mange af hvilke nu nyder den slags dyb, fredelig søvn, de troede, de havde mistet for evigt. Først er den gyldne time, søvn mellem 9 og 10 om aftenen. Hvis der er én ting at huske, lad det være dette. Jeres krop vil sove tidligere nu. Den bølge af træthed, I føler omkring 8 tradive, det er ikke svaghed.
Det er visdom. At gå i seng mellem 9 og 10 om aftenen matcher jeres nye biologiske rytme. Den, der er formet af alder, hormonændringer og jeres indre ur. Når I ærer den rytme, hjælper I jeres krop med at falde ind i dybere, mere restaurerende søvn. Det er som at fange bølgen på lige det rigtige tidspunkt og lade den bære jer ind i hvile. 2. Spring koffeinen og tunge måltider om aftenen over. Vidste I, at koffein kan blive i jeres system i op til 6 timer? Det betyder, at jeres 3 om eftermiddagen kaffe måske stadig forstyrrer jeres søvn kl. 9:20 om aftenen. Mange af mine ældre patienter er overraskede over at lære, at selv et lille stykke chokolade om aftenen eller en sen kop grøn te kan forstyrre at falde i søvn. Det samme gælder tunge middage. Rige, fede eller store måltider kan holde jeres fordøjelse i overarbejde, når jeres krop bør være ved at rolige ned. I stedet nyd jeres sidste fulde måltid mindst 3 timer før sengetid, og vælg et let beroligende snack, hvis I bliver sultne, som en banan, et par mandler eller en varm kop ikke koffeinholdige te. 3. Dæmp lysene. Lad jeres krop vide, at det er tid til at hvile. Vores forfædre gik i seng med solen, og selvom vi ikke længere lever efter stearinlys, reagerer vores hjerner stadig på lyssignaler. Lyseblå lys, den slags fra fjernsyn, telefoner eller endda loft-LED-lys, fortæller jeres hjerne at forblive vågen. Men varme amberbelysning, der fortæller jeres krop, det er sikkert at slippe taget. Prøv at slukke hårde lys omkring 7-3-dive eller 8 om aftenen og brug i stedet en blød lampe med en varm pære. I vil blive forbavset over, hvordan jeres øjenlåg begynder at føles tungere helt af sig selv. 4. Skab en blid vinddown-rutine. Vi sender ikke et barn direkte fra lektier til søvn. Vi bader dem, læser for dem, synger en vuggevise. Hvorfor ikke give jer selv den samme venlighed? Brug 20-3 minutter før sengetid på at gøre noget afslappende. Læs et par sider af en bog. Lyt til blød musik. Lav lette strækøvelser eller sad bare stille med et varmt tæppe i jeres tanker. Undgå stress, udløsere som aftennyheder, gøremålslister eller tunge samtaler. Dette er jeres tid til at udånde. 5. Træk jer væk fra skærmen. Dette kan være den sværeste, men det er også en af de mest kraftfulde. Prøv at lægge jeres telefon, tablet eller fjernbetjening væk mindst 3 dive til 60 minutter før sengetid. Det blå lys fra skærme undertrykker melatonin, det hormon, der hjælper jer med at føle jer søvnige. Selv at scrolle gennem sociale medier kan efterlade jeres sind overstimuleret og rastløst. I stedet vælg stilhed. Lad dagen falde til ro. Søvn er trods alt ikke noget, vi tvinger. Det er noget, vi inviterer. Lad mig også fortælle jer om, hvordan I kan skabe det perfekte danske søvnmiljø. Jeres soveværelse bør være et fristed. Et sted, hvor jeres krop instinktivt ved, det er sikkert at hvile. Begynd med temperaturen. I Danmark har vi den smukke tradition med at åbne vinduerne før sengetid, for at lukke frisk luft ind. Det lyder måske mærkeligt, især midt i vinteren, men den kølige, friske luft hjælper faktisk alle med at sove bedre. Jeres soveværelse bør være køligt mellem 16 og 19 grader. En kølig krop signalerer til jeres hjerne, at det er tid til dyb søvn. Overvej den skandinaviske søvnmetode med separate dyner for jer og jeres partner. Det er ikke uromantisk, det er praktisk. 2 mennesker kan have meget forskellige søvnbehov og temperaturbehov. Med jeres egen dyne kan I begge bevæge jer frit uden at forstyrre hinanden. Lys er afgørende for god søvn. I løbet af de lange danske vintre kan det være udfordrende, men brug de naturlige lysrytmer til jeres fordel. Om aftenen, mindst en time før sengetid, skift til varm, blød belysning. Tænk på stearinlys belysning, som vores forfædre kendte den. Hvis I har brug for at læse, brug en lille lampe med gul eller orange pære i stedet for hvidt LED-lys. Om morgenen, åbn gardinerne vælde og lad det naturlige danske lys vække jer blidt. Selv på gråvejrsdage giver morgenlyset vigtige signaler til jeres indre ur. Jeres seng selv fortjener opmærksomhed. Invester i en god madras, der støtter jeres aldrende led og ryg.
Danske håndværkstraditioner værdsat kvalitetsmaterialer, såvel naturlige fibre til jeres sengetøj, lined, bomuld eller uldånd, bedre end syntetiske materialer og hjælper med at regulere jeres kropstemperatur hele natten igennem. For dem af jer, der bor alene, skab stadig en følelse af tryghed. Måske er det et blødt tæppe, I kan vikle jer ind i, eller en lille natlampe, der giver lige nok lys til, at I føler jer trygge. Husk, at hygge handler ikke om perfekte omgivelser. Det handler om at skabe en følelse af komfort og tilhørende. Støj kan være en udfordring, især hvis I bor i byen. Men mange af mine danske patienter har fundet fred i bløde, naturlige lyde. Regn, der falder på taget, vind, der bevæger sig gennem træer, eller endda en blød maskine, der efterligner havbølger. Undgå hårde, pludselige lyde, der kan vække jer fra dyb søvn. Endelig, tænk på de små detaljer, der gør forskellen. En kop kamille te en time før sengetid. En kort journalskrivning for at slippe dagens bekymringer på papiret. Måske 5 minutter med let meditation eller bare at tælle jeres vejrtrækninger. Disse små danske hyggeøjeblikke signalerer til jeres krop, at dagen er forbi og natten er til hvile. Husk, det perfekte søvnmiljø er ikke dyrt eller kompliceret. Det handler om at skabe en afslappende atmosfære, der ærer jeres krops naturlige behov for ro, kølig luft og tryghed. Når I laver disse små ændringer, vil I blive overrasket over, hvor naturligt god søvn vil komme. Lad mig afslutte med dette vigtige budskab til jer alle. Nogle gange begynder den vigtigste healing med et enkelt skift, en blid beslutning om at lytte til, hvad jeres krop har prøvet at sige. Så i aften, når huset er stille og himlen begynder at mørkne, inviterer jeg jer til at pause, ikke til at skynde jer, ikke til at kæmpe mod trætheden, men til at se det som en besked, en blød hvisken indefra, der siger, I har gjort nok i dag. Det er tid til at hvile, fordi på dette stadie af livet handler søvn ikke om at følge med. Det handler om at komme hjem til jer selv, til jeres rytmer, til den omsorg, jeres hjerte og sind fortjener. Og husk dette, I er aldrig for gamle til at føle jer bedre. I er aldrig for sent på den til at hele. Og der er stadig tid, smuk, stille, meningsfuld tid for jeres krop til at føle sig udhvilet, jeres sind til at føle sig klar og jeres ånd til at føle sig rolig. Som jeres læge må jeg minde jer om, at disse oplysninger ikke erstatter professionel medicinsk rådgivning. Søg professionel hjælp hos jeres praktiserende læge, når det er nødvendigt, især hvis I har vedvarende søvnproblemer eller andre sundhedsproblemer. Tak fordi I brugte denne tid med mig. Jeg håber i aften bringer jer fred, og at i morgen hilser jeg med styrke. Sov godt, mine kære seere.